I denne video vil jeg vise, hvorledes man kan måle ultraviolet lys. Jeg vil også prøve at måle, om solcreme og solbriller kan standse strålerne. Først vil vi se på, hvilke stråler solen udsender. De forskellige slags lys har forskellige bølgelængder. Den længste bølgelængde finder vi hos infrarødt lys, som vi ikke kan se. I det synlige lys har rødt den længste bølgelængde, mens violet har den korteste bølgelængde. Ultraviolet lys har endnu kortere bølgelængde og inddeles i UVA, UVB og UVC. UVC har den korteste bølgelængde og standses af ozonlaget højt oppe i atmosfæren. Det er heldigt, for UVC-stråler er farlige. For mange UVB-stråler kan give aggressive former for hudkræft. UVA er mindre farligt, men det kan også give hudkræft. Som sensor til vores målinger skal vi bruge en Gator UV-sensor fra Sparkfun. Den ser således ud. UV-føleren sidder her. Den kan måle stråler, hvor bølgelængden ligger mellem 320 og 400 nanometer, hvilket svarer til UVA-stråler. Og så skal vi bruge en mikrobit, der er monteret i en Wapstobit. Den kan få mikrobitten til at gå på internettet, så opsamlede data kan sendes ud på nettet. Wapstobitten kan koble op til hjemmesiden wapsto.com, hvor man kan se dataene på et såkaldt dashboard. På Seluxis hjemmeside kan du se, hvorledes opkoblingen til dashboardet foregår. Du kan finde linket i kommentarerne under denne video. På Seluxis hjemmeside kan du også se, hvorledes du kan hente en app til din telefon. UV-sensoren skal forbindes til Wapstobitten således. Her er det smart at bruge nogle ledninger, der har hundstik i den ene ende og krokodillenæb i den anden. I mine første forsøg holdt jeg blot sensoren på plads med ledningerne som vist her. Men for bedre at kunne rette sensoren vinkelret op mod solens stråler, og for at kunne dreje den i takt med solens gang hen over himlen, lavede jeg dette apparat af et hængsel, en tøjklemme og en træklods. Måske har du en anden løsning, eventuelt i form af et stativ. Så holdt jeg noget folie med solcreme op foran sensoren og trak dataen ud ved hjælp af dashboardet. Som du kan se, er målingerne ikke særlig stabile. Det skyldes, at man kommer til at ryste lidt med folien, og at solcremen ikke er smurt helt jævnt ud. Derfor limede jeg et stykke af en plastikklemryg på mit apparat. Nu kan man stikke små stykker folie ind som vist her. For at få lavet et program til mikrobitten, skal vi indlæse en udvidelse til Make Curved. Desværre er udvidelsen endnu ikke godkendt af Microsoft, så du skal søge efter den ved at bruge denne adresse. Den kan du finde i kommentarerne under denne video.
Nu er der kommet et nyt menupunkt i Make-køret. Du skal også hente en udvidelse, der hedder App Store. Du kan finde et link til det program, du skal bruge i kommentarerne under videoen. Den øverste del ser således ud. Her gøres klar til overførsel af data til dashboardet. De værdier, som UV-sensoren måler, kan oversættes til et UV-indeks efter denne tabel. I den anden del af programmet gemmes maksværdien, og værdierne omsættes til UV-indeks. Det hele overføres til dashboardet. Inde i dashboardet skal der laves nogle såkaldte widgets, som skal vise dataene. De skal kodes som vist her. Vi starter med et såkaldt chart. Vi skal også lave tre value lists. Du kan se, hvorledes koderne i dem hænger sammen med linjerne i Make-køret. Nu skal vi have smurt solcreme på foliestykkerne. Jeg bruger en faktor 15, en faktor 30 samt en læbestift. Jeg bruger også en blød pensel. På emballagen står der, at cremen beskytter for både UVA og UVB stråler. Jeg smører et jævnt lag på foliestykkerne og lader dem tørre. Nu ser forsøget således ud. Jeg noterer hele tiden, hvad jeg gør, og tidspunktet for start og slut af forsøget. Inde på dashboardet henter jeg dataene fra det tidsrum, hvor forsøget kørte, og lægger dem over i et regneark. Forinden sikrer jeg mig, at der står none ved tandhjulet. Thank you.
Her er graferne for nogle af mine forsøg. Som du kan se, er der ikke meget forskel på faktor 15 og faktor 30. Det betyder mere, hvor tykt et lag man smører på. Og det passer med rådene fra Miljøstyrelsen. Solcreme standser næsten al UVB-stråling, men som du kan se, kun noget af UVA-strålerne. Bemærk også, at glas næsten lader alt UVA-lys gå igennem, men det standser næsten alt UVB-lys. Hvis man også gerne vil lave forsøgene indenfor, kan man bruge en lygte, der lyser med UV-lys. Dens lys har en bølgelængde på 400 nanometer, hvilket er på den nedre grænse af det, som UV-sensoren kan måle. Jeg har lavet en holder til lygten. Nu ser forsøget således ud. Man kan også komme langt med en opstilling som denne her. Og her er et par måleresultater. Man kan ikke få så kraftigt lys, som man kan med sollys. Til gengæld er lyset hele tiden lige stærkt. Der går ikke pludselig en sky for solen midt under en måling. På mit kamera har jeg et UV-filter, som skal filtrere UV-lys fra, så billederne ikke bliver for blålige. Men når jeg måler på det, er det ikke ret meget af UVA-lyset, der filtreres fra. Jeg har også målt, hvor meget en bilrude dæmper UVA-lys. Jeg klistrede sensoren fast og belyste den inde fra kabinen. Så rullede jeg ruden ned og op. Resultatet ser således ud. Eller hvad med det her? Vi slutter af med målinger over en hel dag med solskin. Det er tydeligt, at UV-strålerne er kraftigst midt på dagen.